Hej igen, og velkommen til denne lille gennemgang af jeres nye næralarmsystem. I har nu haft besøg af en tekniker, som har sat hardwaren op på jeres adresse, og I er sådan set klar til at begynde at bruge jeres næralarm. I skal nu åbne jeres app, som I har downloadet i App Store eller Google Play, og så skal I logge ind med den bruger, I har oprettet. Og i det her tilfælde, så har vi oprettet en bruger, der hedder Næralarm Demo 1, og jeg har valgt en adgangskode, og den taster jeg ind her i password, og så trykker jeg login. Så kommer I ind på jeres alarmsystem, og det er sådan set forsiden, vi ser her. Det ser lidt anderledes ud på telefonen. Det her er en desktop-version, kan man sige, som kan køres, for at jeg kan lave denne video. Men i det store hele, så ligner det hinanden. Nederst i billedet her, der har I ligesom jeres betjeningspanel, og der har vi de her 4 muligheder. Vi kan lave en nattilkobling, hvis I har fået lavet en løsning, hvor I har magnetkontakter på alle døre og vinduer. Vil det være muligt at aktivere dem, uden at aktivere jeres bevægelsessensor. Og så vil I kunne have det som skalsikring, mens I sover. Herovre på den næste knap, der har vi en tilkoblingsknap. Det er en tilkobling af det fulde anlæg, og det vil sige, at det er både magnetkontakter og bevægelsessensorer. Ved siden af den har vi en frakoblingsknap. Vi kan ikke trykke på den lige nu, fordi anlægget ikke er koblet til, men det vil man kunne, når det er det. Til sidst herover har vi en panikknap, som kan bruges i paniksituationer, hvor lige så snart jeg trykker på den, så pusher vi en panikbesked ud til alle i gruppen og til hvem der ellers måtte være med på jeres anlæg. Det er hernede, I har dagligdagsbetjeningen, kan man sige. Og bare lige for at vise det, så prøver jeg lige at koble anlægget til. Så går den lige ud og siger til centralen, at nu skal den armere sig. Og så er anlægget koblet til. Og det kan vi se hernede i bunden, hvor der står, at dit anlæg er nu tilkoblet. Ønsker jeg at frakoble det, trykker jeg herover på frakoblingsknappen. Og så går der et par sekunder, så er den koblet fra, og I kan nu trykke gå ind i jeres hjem. I vil sikkert opdage, at samtidig med at I prøvede det her, så fik I også nogle pushbeskeder på jeres telefon. Nogle små notifikationer, der triller ned fra toppen, om at nu var alarmen sat, og nu var den frakoblet. Alt efter hvor mange informationer I ønsker, så kan vi sætte det op herop. Så vi klikker på tandhjulet, så åbner der sig et nyt billede, og jeres bruger, den kan vi se det her, den har vi heroppe. Det er den, vi arbejder på. Det er jer, der er master. Det er jer, der ejer anlægget. Hernede under kan I se, der har vi prøvet at oprette nogle andre brugere, og de er sådan set underbrugere på det. De har ikke helt samme muligheder som jer. Men vi starter med at gennemgå jer. Så vi klikker ind her, så kan man sige, hvad er det, vi gerne vil have? Hvad er det for nogle notifikationer, vi gerne vil have? Og her, der har vi valgt at sige, jamen når der er en alarm på eget system, så vil vi gerne have den. Vi vil også gerne have en besked, når der er en alarm i gruppen. Vi vil gerne have en besked, hvis vi til- og frakobler. Og vi vil gerne have at vide, hvis der er noget fejl på systemet. Og så har vi den her, der hedder systemhændelser. Og det er, kunne være, hvis centralen har opdateret software eller et eller andet. Så kommer den med en lille besked om det. Det kan være, at nogen synes, det er rart at have, og nogen synes, det er kedeligt. Hvis ikke man vil have det, så slår man det bare fra her. Og det samme med fejlene. Fejl, det er jeg synes ikke god til at have. Men man kan godt være, at man synes, det er irriterende. Jeg vil ikke vide, hver gang alarmen bliver til- og frakoblet. Så slår man den bare fra her. Og vi kan se hernede i bunden, at hver gang vi laver en lille ændring, så gemmer den det. Det er ligesom push-notifikationerne. Det kunne jo godt være, at vi sagde, jamen jeg er ikke interesseret i de her push-notifikationer, fordi jeg vil meget hellere have en e-mail, eller jeg vil have en sms. Så slukker man det fra, og så slår man det til hernede på de respektive faner. Som udgangspunkt er det kun push-notifikationer, der er tændt, og resten er slukket. Hvis vi hopper et skridt tilbage igen, så kunne vi se her i oversigtsbilledet, at heroppe der havde vi en lille markør, der hed afspil sirene ved gruppealarm. Hvis nu, at I har en hund, der er super følsom over for de her, eller nogle små børn, eller noget, siger, jamen jeg er ikke interesseret i at få gruppealarmen som en akustisk alarm, jeg vil egentlig bare have den på min telefon,
Så har man mulighed for her at deaktivere den, og så vil højttalermodulet i jeres alarm ikke sige noget, når der går en gruppealarm. Hvis alarmen går hos jer selv, vil den stadigvæk lyde. Det er altså kun, når det er gruppealarmer. Vi lader den være slået til her, for det er trods alt det, der er mest effektivt. Vi går tilbage igen ud i vores oversigtsbillede, og her kan vi se, at vores alarm den har det fint. Der er ikke nogen problemer. Havde der været en strømfejl eller andet, så havde det stået hernede under, at der er et problem med alarmen. Alt er godt. Øh, så langt, så godt. Op over her, der har vi jeres gruppeinformation, og der vil I kunne se, hvad er det for en gruppe, I er med i. Her kan jeg se, at jeg er med i en gruppe her, der hedder Antenor, og jeg er aktiv i gruppen, og alt er i skønneste orden. Heroppe, der har jeg også et lille tandhjul, hvor jeg kan sætte nogle parametre. Og det er sådan, at vi har lavet en det, der hedder slå notifikationer fra knap. Hvis jeg trykker på den her, så får jeg, sådan der, så får jeg 12 timers pause fra gruppen. Det vil sige, at nu er den lydløs i de næste 12 timer. Og det kan være, hvis nu der er et eller andet, der går galt med systemet, eller I er trætte af, at naboen bliver ved at have en defekt komponent, eller gør et eller andet, så kan man ligesom slå det fra her. Og så får I i hvert fald ikke noget notifikationer, når der sker noget i gruppen de næste 12 timer. Nedenunder her, der har vi sådan den sidste udvej, det er, hvis nu der er en fejl på jeres eget system, og I tænker, jeg vil ikke genere alle andre, så kan I trykke her, og så vil I kunne få lov at fjerne jer, så melder I jer selv ud af gruppen. Når lige så snart I gør det, vil der blive sendt en besked til os om, at I har forladt det, og vi vil så kontakte jer nærmeste hverdag og høre, hvorfor har I meldt jer ud, og så finder vi ud af problemerne. Får løst problemerne. Vi lader være at melde os ud lige nu og går tilbage. Herover har vi mulighed for at gå ind og redigere jeres konto. I har mulighed for at ændre på jeres mailadresse og telefonnummer, hvis I skulle få noget nyt, og også en ny adgangskode. Vi har også mulighed for her helt at logge ud af appen, hvis vi vil det. Men som udgangspunkt, når I har logget ind i appen og lukker appen ned, så vil den automatisk være logget ind, når I åbner appen igen. Hvis vi går herind i vores brugerindstilling igen, så kan vi se her, at der har vi også mulighed for, at hvis I har en der skal passe en hund, eller en håndværker, der skal komme, eller et eller andet, at give dem rettigheder til jeres system. Og så kan man simpelthen gå ned her og sige, jamen ved du hvad, jeg vil gerne invitere min datter, eller et eller andet, skriver hendes e-mail og skriver inviter. Og så vil hun få en velkomstmail og skal oprette en konto, fuldstændig ligesom I har gjort. Og når hun har gjort det, så vil den komme op og stå ligesom her, at nu er hun user. Og så kan I igen gå ind og vælge, hvad er det for nogle notifikationer, hun skal have. Det kunne godt være, at det ikke var interessant for hende at få alarmbeskeder fra gruppen, da hun jo måske ikke lige bor i nærheden, eller det kunne også være, at til- og frakobling ikke var fejl, men at det i virkeligheden kun var alarmer, hun var interesseret i. Og så slår man bare de andre fra og siger, jamen hun skal kun have alarmerne, sådan der. Så er det gemt. Går man bare tilbage. Og så kan vi se hernede på Sten, han er også bruger, men han bor faktisk lige ved siden af, så han må faktisk gerne få gruppealarmen, fordi han er ikke selv måske næralarmkunde, eller det kan man lege lidt med. Der er forskellige muligheder. Det var sådan i grove træk næralarm-appen, som den ser ud lige nu. Jeg laver en ny video om lidt om, hvordan at I gør, når der er gået en alarm, og hvordan det ser ud. God fornøjelse.